Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme et garderobetag, eller ja, et indblik i min garderobe. Mega efterspurgt video, som jeg egentlig aldrig rigtig har lavet. Jeg kommer til at fortælle jer, hvor min mest efterspurgte items fra min Instagram er fra, og bare generelt sådan vise jer lidt min garderobe og sådan noget, så jeg synes selvfølgelig, at ja, det bliver meget spændende. I hvert fald så synes jeg egentlig bare, at vi skal hoppe ind i det. Så lige nu, der står vi foran mit skab. Det er sådan et indbygget skab, jeg har i mit værelse. Ja, jeg tror faktisk, at jeg vil gå så langt at sige, at det er min Fila Disruptor sko. Jeg har bare, jeg kan huske, mit første par, jeg har endda haft to par. Mit første par blev købt i december 2017, og nogle gange går jeg stadigvæk med dem her. Jeg fik et nyt par i december 2018, og jeg føler, de driller mig bare med dem, fordi jeg stadigvæk går med dem, og jeg ved godt, de er gået af moden, men jeg er ligeglad. Det er nok min mest brugte item. Okay, det her det er faktisk lidt spændende, fordi at mit nyeste item, eller det er faktisk to nyeste item, det er to t-shirts, som jeg selv har designet. Kort sagt, så har jeg indgået et samarbejde med mærket Simplicity, hvor at jeg har designet to af deres t-shirts, så jeg har designet en sort t-shirt og en hvid t-shirt. Det motivet er på de her to t-shirts, det er på den hvide, der er der et motiv af den her mand, som jeg selv har tegnet. Så det er faktisk mine tegninger, der er trykt på de her t-shirts, og den sorte ser således ud. Der er sådan en masse skrift. Jeg synes, den ser mega pæn ud. Lige i det, jeg står og filmer den her video, der ved jeg faktisk ikke, hvornår de udkommer, eller hvornår de kan købes på hjemmesiden. Men jeg vil allerede lige linke til hjemmesiden dernede, og så kan I ellers følge med på min Instagram, fordi at der kommer jeg nok til at sådan der launche det. Det er bare lige sådan til jer, der ser med herinde på YouTube. T-shirtsene kommer til at koste 200 kroner. Ja, jeg glæder mig egentlig bare til, at de kan udkomme, og så kan I købe en eller to t-shirts, hvis det er det, I har lyst til. Og så husk, at jeg kommer til at fortælle meget mere om det inde på min Instagram, så I kan lige hoppe derind og følge mig, hvis I ikke allerede gør det i forvejen. Det ved jeg faktisk ingen gang. Ej, det er jo svært. Det må være de her bukser, de har købt i Envy. Det er sådan nogle kakkegrønne bukser med sådan en hvid stribe ned. Jeg kunne jeg gik vildt meget med dem i 2016. Det var sådan i starten af 2016, jeg købte dem. Så det er alligevel nogle år siden. Første ting, som jeg faktisk tror er den sådan allermest efterspurgte ting, jeg har på min Instagram nogensinde, det er den her vest. Folk de sådan spørger, om de må købe den og sådan noget, fordi de er så ivrige efter at finde den. Den er købt i Arket i Fields, men jeg ved, at de ikke har flere, fordi at jeg kan huske, at min veninde hun ville gerne købe den til sin mor i julegave. Så hun gik ind i butikken og spurgte, om de havde den her trøje og viste mit Instagram-billede, som jeg har lagt op. Og var det så, at ham, der arbejdede i butikken, sagde nej, og at der har været så mange inden at spørge efter den og vise præcis det billede. Så det var ret grinerende, synes jeg. Noget, som også har været mega efterspurgt, det er det her tørklæde, som jeg bruger til at binde rundt om mig, til, når jeg fx skal til fest eller noget. Jeg synes, det er mega fint. Det er lidt hvide med sådan nogle roseblade blomster på. Og det er mega blødt, og det er købt i butikken Baumund Færgarten. Noget, som faktisk også er blevet ekstremt efterspurgt, det er de bukser, jeg havde på min giveaway med Vitamin Well. Og mine bukser, de er fra Weekday. Det er faktisk de her jeans. Jeg synes, de sidder mega godt. Dog er de blevet lidt for store til mig, fordi at det er som om, de udvider sig. Da jeg prøvede mine i butikken, sad de perfekt. Så måske man skulle købe en størrelse mindre, end hvad man egentlig bruger. Men i hvert fald, de sidder sådan også ret stort, så det er i hvert fald ikke nogen, der sidder stramt. Jeg husker, min far spurgte mig sådan, om jeg havde lånt hans bukser en dag, da jeg havde dem på hjemme hos ham. Et par sko, som også er mega efterspurgt. De her sko, de er købt på Asos 100 år tilbage. Jeg ville bare gerne have nogle slangeskindstøvler, så jeg gik bare ind på Asos og søgte jeg snake print shoes, og så kom de her op. Og jeg synes, at de var mega fede, og de har bare holdt virkelig godt. Jeg går ret tit med dem, hvis jeg lige skal være lidt cool i det til events eller sådan noget. En taske, som er mega efterspurgt, det er den her taske. Den her taske, den er fra Bæk Søndergaard. Jeg købte den i magasin, da det var Black Friday. Så ja, den synes jeg er vildt lækker. Altså, jeg ved ikke helt, hvad mit dummeste køb er. Men altså, nogle gange så kommer man jo også bare til at købe nogle ting, hvor man er sådan, ja,
Det var måske ikke lige mig, eller det sidder faktisk ikke særlig godt. Jeg har lavet rigtig mange dumme køb, altså fine ting, men hvor jeg bare lige er gået med dem, eller tænker, jeg kan ikke så godt lide dem alligevel, eller at de ikke passer mig ordentligt. Og jeg går så meget op i, at tingene passer mig ordentligt, fordi ellers føler jeg mig så uncomfortable. I hvert fald så ligger alle itemsene inde i en pose inde på min brors værelse, fordi jeg tænker, at jeg vil lave sellout med dem, sådan så I kan købe nogle ting. Hvis ikke I gør det, så kan I hoppe ind og følge min sellout-side, den hedder Lou Sellout. Der sælger ud af mit tøj. Noget, som muligvis godt kunne have været et fejlkøb, det må jeg sige, har været min Acne Studios bukser. Jeg kan vildt godt lide dem. De kostede 2.200 kroner, så de har været en del dyre. Jeg elsker jo farven, som I kan se, det er lige min farve. Men det, jeg ikke kan lide ved det, det er, at de er så korte. Altså, man kan virkelig se meget i en ankel, sådan der. Sådan her. Og det ved jeg ikke. Jeg er bare begyndt. Jeg kan slet ikke have sådan der ting på, hvor man kan se mine ankler. Jeg føler mig sådan virkelig utilpas. Jeg ved ikke hvorfor. Altså, mine bukser, de skal bare være lange, og de skal helst gå ned over mine sko. Det synes jeg i hvert fald er det pæneste. Så det er bare derfor, jeg ikke får dem brugt særlig meget. Det er fordi, de er så korte. Så jeg har stadig gået meget med dem, men jeg kan ikke lide at have dem på så meget. Fordi at, på grund af, man kan se mine ankler, ved godt, det lyder så dumt, men det er sådan, det er. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad mit dyreste item er. Mit dyreste item, det var helt klart min Valentino-sko, som kostede 5.730 kroner. Jeg købte dem faktisk inde i butikken på Strøget, så det var mega fedt, men jeg har endelig fået dem solgt. Jeg købte dem jo til min konfirmation, men jeg har seriøst ikke brugt dem en eneste gang efter. Ja, så jeg tænkte bare, at det var optimalt at kunne sælge dem til nogen, der måske også ville bruge dem mere end mig. Så det var en god handel, jeg fik mig gjort. I hvert fald, så ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, det er min Stine Goya-kjole. Den her kjole, den synes jeg er mega fin. Jeg havde den på til min dimission. Og så har jeg også haft den på til min introfest på gymnasiet. Den kostede hvad? 3.800, tror jeg. Og så skal det også lige siges, at den var mega monster lang. Den var sådan nærmest en nonnekjole. Så jeg har fået den lagt op til knæene, fordi det var lidt mere mig. Og sådan. Så elsker jeg for eksempel at style den med min Carhartt-taske. Fordi så føler jeg sådan, at man dresser den lidt down. Og så hvis man så også tager nogle sneakers på, så er den bare pissefed. Man kan selvfølgelig også bare lade være med at tage tasken og så tage nogle høje hæle på. Men jeg er lidt mere til det der, hvor man blander det sådan feminine og fine med sådan noget street noget, fordi det føler jeg mig mest sådan tilpas i. Og det er faktisk også et rigtig godt trick til, at man aldrig nogensinde kommer til at føle sig dressed down eller dressed up. Fordi at hvis man er et sted, hvor folk de har kjoler på, så har du stadigvæk en kjole på. Og hvis du er et sted, hvor folk de ikke har kjoler på, lidt mere street, så har du stadigvæk sneakers og Carhartt-tasken. Ærligt, det ved jeg ikke engang. Det må så nok være de items, jeg bruger allermest. Lige pt, så tror jeg, at det må være den her sweater, som jeg havde faktisk på i min seneste video, som var min roomtour. Den her, jeg synes, den er mega fed. Jeg fandt den inde i Fields i Another Stories. Også fordi jeg elsker ting, der går op i halsen. Jeg ved ikke, jeg hader sådan ting, der er løse og hænger sådan et vad over det hele og sådan. Så jeg elsker ting, der ligesom sidder tight ved halsen. Og så er min farve, hvis I ikke har lagt mærke til det, sådan en beige-agtig. Det er bare min farve. Jeg elsker den. Min garderobe er også meget sådan neutral og beige og blå. Mit go-to-item, det må helt klart være min læderjakke, tror jeg nok. Jeg tror bare, det er sådan en ting, der aldrig rigtig går i mode. Jeg synes virkelig, læderjakke det er flot. Dejlig sådan sommerjakke-agtig. Så ja, det må helt klart være mit go-to-item. Altså, det er egentlig ikke fordi, at den her taske er mega betydningsfuld, men jeg købte den på en betydningsfuld dag, og det var min blå mandag, som ligesom forbinder mig sammen med min konfirmation, hvilket selvfølgelig er meget betydningsfuld. Så den her, den minder mig bare altid om den meget solrige blå mandag, jeg havde, og det var mega fedt. Den er købt ind i Sally Voltaire, og jeg gav 1.000 et eller andet for den. Okay, det ved jeg lige præcis, hvad er, for det er nemlig den her jakke, som jeg fik på tilbud. Den her jakke, den købte jeg, da jeg var i Korsika i sommerferien. Lidt underligt at købe sådan lidt en vinterjakke, når man er på sommerferie. Den her jakke, den er i hvert fald for noget, der hedder BA og SH. Jeg kalder det bare Bash. Den kostede 3.500 for ny pris, og jeg fik den på halv pris. Faktisk har jeg nogle gange overvejet at klippe den. Det tror jeg, jeg gør. Noget, jeg ellers gerne vil vise, det er... det ved jeg faktisk ikke lige helt. Altså, jeg har lige købt sådan to jakker, faktisk. Sorte jakke købte jeg i slutningen af 2018. Nej, oktober 2018, tror jeg. Og den her lyse jakke har jeg købt sådan her for nylig. Det er i hvert fald samme model, og den er fra Monki. De koster 600 kroner.
Jeg synes, de er så fede, fordi at det er den her blazer-agtige jakke. Jeg viser lige den her, man kan lidt bedre se det på den. Men den er ligesom bred i det, og jeg elsker det, fordi jeg elsker bare oversize ting. Og især når det er sådan noget, der skal ud over noget andet. Så jeg har købt min i medium, hvis I stadig mangler en jakke, som kan være lidt varm, fordi det stadigvæk svinger lidt med vejret, så synes jeg, at den her er mega fed. Jeg går også ret tit med det, og så kan man lidt afhænge, om det så skal være en mørk. Om det så skal være en mørk jakke eller en lys jakke. Så det var egentlig alt for min garderobetag. Jeg håber, at I har fået et godt indblik i min garderobe, og måske fået spørgsmål fra, hvor nogle ting er fra, eller fået noget inspiration til et eller andet. Den har været mega fed at filme. Jeg elsker tøj og fashion, og generelt, jeg er lidt low-key med det. Ikke så vild og mange farver, men det er også bare min stil, at have det lidt mere dæmpet og neutrale farver. Det er det, jeg kan lide. Og husk, at man stadigvæk også kan have god stil, selvom nogen måske vil kalde den kedelig, eller basic for den sags skyld. For eksempel så synes jeg stadigvæk, at Lala Berlin tørklæde er pisse lækkert og blødt og flot. Jeg ved godt, det var en mega stor trend engang, og alle har det, og hvis man har et nu, bliver man lidt bare stemplet som en type. Jeg har i hvert fald stadigvæk et, og jeg synes bare, at det er blødt og praktisk og lækkert til, hvis det blæser lidt udenfor. Det er sådan, jeg ser på det. Så husk, at man stadigvæk sagtens kan have god stil, selvom der er nogle andre, der siger noget andet. Og så igen vil jeg egentlig bare understrege mit budskab, som er at bare gå i det tøj, du har lyst til, og være den, du har lyst til at være. Så skal det nok helt gå. Der er ikke nogen, der tvinger dig til at gøre noget andet. I hvert fald, så tak fordi I så med. Der kommer her senere på ugen en video, hvor at jeg vil vise jer alle mine jakker. Men det er egentlig bare sådan lidt en undskyldning for, at der ikke kom en video ud sidste tirsdag. Også fordi jeg er lidt bagud i mine uploads. I hvert fald, så tak fordi I så med. Husk at følge med ind på Instagram. Og så husk at tjekke op på, hvornår min tøjkollektion kommer ud. Jeg kommer i hvert fald til at opdatere om det på Instagram. Så ja, tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!